tak for tilbuddet for, at vi kan holde pressemøde også. I de seneste flere dage er der ingen tvivl, om der er nogen, der er tvivl omkring erhverven, som er blevet ramt. Og nu vil vi præsentere, hvad der vil gøres for dem fra Naalakkersuisuts side. Og selvfølgelig er det vores pligt, at vi blandt andet, og som er blevet ramt, hvor erhvervslivet er blevet ramt. Dertil har vi lavet en del initiativer, og Naalakkersuisut har udarbejdet nogle forskellige handlingsinitiativer. Og Naalakkersuisut har udarbejdet i samarbejde nogle oppositioner, og Nusuka og andre organisationer har vi samarbejdet med, og vi har kørt forskellige drøftelser, og vi har kommet frem til 2 pakker. Og den første er en pakke til understøttelse af arbejdstagerne, og den anden er pakke til understøttelse af erhvervslivet. Og regeringen, vi ved jo godt, at regeringen fra Danmark har lavet et meget lignende plan i Danmark. Og i forhold til arbejdstagerne i erhvervslivet, er der mindst 30% eller 25, eller hvis der er mere end 25 ansatte, der bliver fyret, så har vi lavet en lønkompensation. Det er selvfølgelig landskassen, der også vil hjælpe til med hensyn til lønkompensationen. Og nu er der tale om at kunne beholde ansatte i virksomhederne efter disse svære dage. Med hensyn til finansiering af disse har vi selvfølgelig også udarbejdet, at hvis såfremt der sker fyringer, eller hvis folk bliver sendt hjem, og vi vil dække 75% af folks løn, for eksempel, og vi har en loft på 20.190 om måneden. Det er med hensyn til, hvis nogen bliver sendt hjem, for at sikre, at den ansatte kan beholde deres job. Og for selvfølgelig under disse processer af udarbejdelsen, og hvis nu den ansatte bliver sendt i arbejde igen, så vil det selvfølgelig afslutte lønkompensationen. Og i forhold til ansøgningerne fra den enkelte, er der selvfølgelig nogle krav. Vi har regnet frem til omkring 3 måneder. Og med hensyn til ansøgning er det blandt andet kravene, at den ansatte skal være arbejdsløs mindst 5 dage fra månedens start. Og der er også et krav for, at der allerede er nogle timer, man har opsamlet. Det er også et krav. Og det er sådanne hjælpepakker, som gælder fra indtil 1. juni. Og i lyset af det, så har selvfølgelig Naalakkersuisut også ansøgt om det. Derfor er der bevilget ekstra 107 millioner. Det er vi selvfølgelig glædelige over. I forhold til hjælpepakken til erhvervslivet består det
består pakkerne i 2 dele. Hvis vi tænker på Nuuk, at nogle butikker og virksomheder, der bliver lukket, og at lufttrafikken bliver også indstillet, og deraf kan vi se, at der er nogle virksomheder, som lever af dem, der kommer udefra, og det har jo selvfølgelig mistet en del. Og derfor har vi aftalt, at disse skal inddeles i 2, og på den måde kan vi hjælpe akut. Det andet er en generel hjælpepakke. Det vil sige, der er der tale om nogle forskellige almindelige virksomheder, for eksempel almindelige butikker. Det er den anden del, som også kører indtil 1. juni. Eller slutningen af juni. Den første, det er den, der koster 50 millioner kroner. Det er den første pakke, som har en loft på 50 millioner. Og vi har også allerede oplevet, at disse virksomheder, der sender folk hjem, som allerede er ved at stoppe eller går i konkurs, så derfor er det muligt at ansøge meget hurtigt og kan ansøge sig og kan få bidrag meget hurtigt. Som sagt er denne ordning er udarbejdet i samarbejde med dem, der står overfor, for eksempel GE og andre organisationer. Og den anden del, i forhold til den anden del, har fået en rammebevilling på 100 millioner kroner, og dertil er der for eksempel tale om indhandlingsstederne i fiskerierhvervet, og det kender vi også alt for godt til i forhold til jollefiskerne, som ikke kan måske sælge på grund af stop af indhandlingsstederne. Dette koster 100 millioner, og det gælder også i byggebranchen og i transportbranchen. Og den sidste del, som jeg nævnte, der er der også flere forskellige muligheder. For eksempel er der for eksempel 80%, hvis omsætningsnedgangen har været på 80-100%, og det her, det gælder måneder, som man kan ansøge om, og disse forskellige procenter er dem, man går ud efter, som gælder for de måneder, og deraf kan man få maks 1 million per måned. Og den danske regering har vi også hørt, at det har nogle forskellige initiativer. Der er også en mulighed for forskellige virksomheder, som er i nød. Så er det også den danske regering, der har tilsidesat 4,1 milliard. Jeg tror, den kan findes og kan ansøges om i vores hjemmeside, gennem en link i vores hjemmeside. Det er en mulighed for at kunne ansøge udenom også direkte til regeringen, og i forhold til kravene og andre ting, er det selvfølgelig alting opstillet, hvor man kun ansøger på én gang, og det er meget vigtigt, at man udfylder skemaerne korrekt, og alle disse ansøgningsblanketter bliver sendt ud senest mandag kl. 12. Og så her er det meget vigtigt, at de centrale virksomheder, og i forhold til at man ikke rammer det ansatte for meget, så er det meget vigtigt, at naalakkersuisut gør noget ved det.
Vi kan måske komme til spørgsmålene, efter jeg har holdt min præsentation. Som I ved, har siden start af coronavirus, har naalakkersuisut taget nogle initiativer for at undgå, befolkningen går i stå, og for at give det bedste ressourcer og det bedste forhold, er det meget vigtigt, at sundhedsvæsenet går ikke i stå, og dertil har naalakkersuisut for erhverv præsenteret sin del i skatte- og finansudvalget i Inatsisartut har man givet ekstra bevilling til særlige ydelser, og der er også en anden ordning og hjælpepakker, som kan hjælpe virksomheder, der er i nød, så virksomhederne ikke går i stå, og på den måde har vi lavet en ordning med hensyn til beskatning, og derfor har vi vurderet disse muligheder. Restaurants- og hotelbranchen og turismebranchen, for eksempel dem, der arbejder inden for kultur og kunst og musik, det er jo en af dem, der bliver hårdest ramt. Derfor har vi udarbejdet en særlig ordning som en særydelse i denne tilfælde, hvor der er coronavirus. Og i forhold til andre ydelser og tiltag i den kommende fremtid, skal vi selvfølgelig også præsentere her. Og i forhold til hjælpepakke til af skatter og afgifter, der er nogle ting, der gælder fra 1. april, har man besluttet fra naalakkersuisut, at man forventer en konkret udskyde arbejdsgivernes frist for indbetaling af skat og arbejdsmarkedsafgift med 3 måneder. I forhold til marts er den gældende betalingsfrist fra den 1. maj, og forlænget betalingsfrist er fra den 1. august. For eksempel, hvis en virksomhed har 4 ansatte og på lønudgift på 800.000 kroner, kan man opnå en likviditetsforbedring på omkring 244.000 kroner om måneden. Og her er det fristforlængelserne, der gælder kun for de særlige berørte virksomheder. Og i vores tiltag har vi også at give likviditetsforbedringerne, at der tale om en periode, uden den er fastsat, men indtil nu gælder den i 3 måneder, og forlænger den i 3 måneder, og derefter har vi fra naalakkersuisuts side et pligt for at gøre noget ved boligområdet, og det er vores anbefaling, at vi gør dette. Og i forhold til A-skat og arbejdsmarkedsafgift, og vi opfordrer, at disse betales i tide, men vi kender
til, at der selvfølgelig er nogle virksomheder, der får behov for særlige ydelser, fordi de ikke kan betale i tide, og det er en af de ting, som naalakkersuisut for erhverv, som gør noget ved det. Det har vi været igennem. Og med hensyn til skatter og afgifter og hjælpepakkerne, har jeg allerede nævnt erhvervsområdet, som er blevet ramt særligt, og det er dem, vi går efter i princippet, men vi følger selvfølgelig ud i udviklingen og i forhold til særydelser, i forhold til andre erhvervsområder, følger vi selvfølgelig med fra naalakkersuisuts side, og det kommer også an på, hvor lang tid covid vil vare, og hvor meget det vil have indvirkning på befolkningen. Og i forhold til skatter og afgifter og hjælpepakken, så er det Skattestyrelsens hjemmeside, man følger efter, aka.gl, derfra kan man følge med, og der er nogle skemaer, man kan udfylde, og man kan kontakte, og tax.nanok.gl kan man også bruge til at henvende sig til skatteforvaltningen. I forhold til afgifter og skatter, som man har uden for det almindelige erhverv, og forlængelse af likviditetsforbedringerne, dem kommer vi til på et senere tidspunkt, og virksomheder og almene mennesker, som har en B-indtægt, og i forhold til indkomstændring er det også muligt at henvende sig omkring forudskema indberetning til skatteforvaltningen, og det var det, jeg havde om med skatter og afgifter. Vi tager lige hensynet først. Naalakkersuisut Finanser havde fastsat en dato for at kunne beholde likviditetsforbedringerne. Ja, Svane, jeg har et spørgsmål til dig. Hvornår starter? Skal det gælde tilbage? Eller gælder det fra nu af? Fordi forholdene er sådan, at det gælder den forud. Det var mit første spørgsmål. Med hensyn til ansøgningerne vil vi give en klar udmelding på mandag, og Nusuka og SIK og andre organisationerne. Der er også meget teknik i det, som vi har udarbejdet, og fra næste uge begynder det at kunne ansøgninger. Men med hensyn til ansøgningen gælder det ikke tilbage eller frem. Det er noget, der vil blive vurderet efter ansøgningen. Hvem er dem virksomheder, som ikke er medlemmer af GE, som ligger i kysten, og kræver det, at man er medlem af GE, hvis man ansøgning, eller skal man være tilknyttet en organisation? Det her, det er noget, der gælder for hele landet, så det er uanset om man er medlem eller ej. Det er det, vi har lavet i samarbejde med forskellige organisationer, og det, vi har arbejdet ud fra behovet. Og med hensyn til ansatte, så der er ikke behov for, at man er medlem i SIK, så at man får den lønkompensation. Så er det alle, som
det er uanset hvem det er, så er det gælder for alle i landet. Jeg vil høre, er det sådan, at man har haft en forespørgsel hos den danske regering, og man kan komme med under den danske hjælpepakke, de danske hjælpepakker? Og hvad var svaret? Hvis jeg har nævnt, at man kan ansøge til den danske regerings, man har givet til Grønland omkring det der 40 milliarder, og det er måske en særudvidelse. Vi har også en særlov, som vi også har hjemtaget, for et erhvervet har vi hjemtaget, og formanden for Naalakkersuisut har også nævnt her på pressemødet, at den danske regering, vi har fuldt i samarbejde med den danske regering og undersøger alle mulighederne. Og med hensyn til 4,1 milliarder, det har også nævnt, at man kan ansøge til dem ved brug af linket. Så det er noget, der kører uden om os, der går direkte til regeringen, så vi bliver inddraget på den måde. Det var ikke lige det, mit spørgsmål var målrettet på. Det var de danske hjælpepakker, som generelt erhvervsstøtte. Det her, det er jo statsgaranteret lånefinansiering. Vækstfondsmidlerne. Det er det spørgsmål, jeg kører på, om man har haft en kontakt til den danske regering, om man kan indgå i det. Jeg skal sige det på den måde, at der er ikke en fast ordning med hensyn til det, men vi er fuldt i gang med at få Grønland inddraget i disse hjælpepakker fra regeringen, så der er ikke fastsat noget endnu. Hvad med dem? Hvilke mulighederne har erhvervsfiskerne i forhold til hjælpepakker? Jeg har nævnt, at hvis det er ramt, så har det selvfølgelig også mulighed, ligesom alle andre virksomheder. Så det er et meget svært område. Så vi har selvfølgelig også samarbejdet med KNABK med at få en ordning for dem, og så jollefiskerne bliver også betragtet som almene erhvervsdrivende personer. Så det er meget et svært område, hvor man skal passe på, fordi vi får en svær situation, hvis fiskerne stopper i Grønland, men derfor har vi udarbejdet nogle garantier for nogle erhvervsfiskerne. Men dertil må vi præcisere, at disse hjælpepakker til erhvervsdrivende og disse særlige berørte virksomheder, det er dem der taler om, det er musikere, hoteller og artister, kunstnere. Og hvis andre grupper indfalder disse særligt berørte virksomheder, så skal vi selvfølgelig vurdere efter det. Men i forhold til fiskerierhvervet, så ser det således, at der har en meget særlig, det har en status som livsnødvendig del af Grønland, og derfor har vi en pligt fra Naalakkersuisuts side, at vi prøver at undgå og stoppe alle forhindringerne i forhold til at hjælpe fiskeerhvervet. Og næste uge vil det blive præciseret, hvilke retningslinjer der skal være til næste uge. Denne hjælpepakke omkring, at man vil beholde det ansatte, stiller man nogle krav til virksomhederne for at beholde
ansatte. Jeg har nævnt forskellige procenter, og for eksempel, hvis man fyrer 30% af ansatte, så vil vi selvfølgelig give nogle særydelser, og for eksempel hvis man fyrer 25. Men det centrale del er, at de ansatte kan beholde deres job, og virksomhederne kan kan drive videre. Det er det centrale del af det. Der er også nogle andre, som tilfælder risikogruppen af nogle arbejdstagere. Kræver naalakkersuisut en ekstra tiltag for dem, der ligger i risikogruppen, for at sikre, at de beholder deres job. Og det centrale del er jo, at den coronavirus, og vi skal værne dem, der har det hårdt, og dem, der er sårbare. Og med hensyn til, vi ved godt, at man laver nogle hjemmearbejdspladser og den slags, og det har en meget stor indvirkning her i Grønland. Lige nu er det måske nemmere for os at benytte disse muligheder. Angående skatter og afgiftsudsættelserne, så skriver I, at det kun gælder for særligt berørte virksomheder, og på en anden planche skriver I, at man henstiller til, at det kun er de berørte coronavirus ramte virksomheder, at de udsætter. Hvordan skal det forstås? Skal man igennem en godkendelsesprocedure og blive godkendt til, at du kan være skatte- og afgiftsfritaget? Og når de 3 måneder så er gået, er der så tale om, at man vil lave, at det fulde beløb skal falde, eller skal der være en afdragsordning fremadrettet? Og i så fald, i hvor mange måneder? Som vi har nævnt, disse særlige berørte virksomheder, det er dem, der er for at sikre, at det ikke står en økonomisk krise. Derfor laver naalakkersuisut en forlængelse af en likviditetsforbedring i form af skatter og afgifter. Og lige nu er der tale om en forlængelse. Med hensyn til tilbagebetaling, så vi vil opfordre virksomhederne at kontakte skatteforvaltningen for at kigge på, hvilke muligheder der er. Og fra Skattestyrelsen, så skal vi selvfølgelig også passe på med at ikke at tage så meget vægt på befolkningen. Om beløb, der kan løbe op i helt op til 250 millioner om måneden i manglende inddrivelse, hvis samtlige virksomheder benytter sig af den her fristforlængelse. Hvem skal afholde det her? Fordi normalt staten inddriver, og så er der nogle penge, der ryger videre til kommunerne. Vil kommunerne stadigvæk få de skattebeløb, som de lever af for at sørge for den borgernære service? Det er en meget særlig status, vi har. Og landskassen likvide beholdning. Det skyldes, at statskassens likvide beholdning, som gør, at som vi har sikret gennem vores politisk styring i naalakkersuisut, og hvor lang tid den vil gælde, så kan vi selvfølgelig kunne vi vurdere, når det er blevet klarere, og jeg kan ikke sige her og nu, hvordan det vil se ud i resten af året, men vi skal selvfølgelig sikre, at det ikke har
at det bliver den mindste indvirkning for samfundet økonomisk, og vi skal selvfølgelig overkomme disse med hensyn til finansloven. Har man nu laver man en meget særlig tiltag. Hvordan er samarbejdsvillighed fra Finans- og Skatteudvalget fra jeres side i naalakkersuisut, og hvordan ser det ud med hensyn til den kommende økonomi? Hvor lang tid kan vi køre ud fra pengene fra landskassen? Som sagt er det en meget svær situation, vi er endt i, og derfor er det finansloven, som skal sikre, at tingene kører i befolkningen med disse 7 milliarder i omsætningen. Den skal også være med at sikre, at virksomhederne ikke går i stå. Og disse likvide midler, vi har fra Grønland, det er over 1,6 milliarder. Og når i værste fald, hvis virksomhederne ikke indbetaler skatter og afgifter, så vil det mindst koste omkring 250 millioner i værste fald. Men i vores opfordring siger vi, at de virksomheder, der kører på normal vis økonomisk, så opfordrer vi selvfølgelig, at det indbetaler skat på normal vis, så samfundet ikke går i stå økonomisk set. Og i forhold til fiskerierhvervet har vi lavet en hjælpepakke fra departementet for erhvervet. Har vi udarbejdet tilsidesat nogle midler på omkring 100 millioner kroner, som kan bruges til dette område og øremærket til dette område. Dem har vi også fået bevilling for, og disse bevillinger har vi allerede opnået fra naalakkersuisuts side. Og i forhold til Finans- og Skatteudvalget har vi samarbejdet med dem, og fordi vi ser tingene alvorligt, og vi vurderer nogle analyser og vurderinger løbende. Hjælpepakkerne og lønkompensation løber op i ca. 250 millioner. Og så er der likviditetsudskydelsen. Hvornår bliver det kritisk for Grønland, og man skal ud på lånemarkedet? Og i forhold til i værste scenarie, bliver det først indtil vinter. I forhold til det næste 6 måneder kan det gå stabilt, men hvis det nu bliver meget længere af disse forhold, skal vi først derefter vurdere, hvad vi kan gøre. Men jeg skal dertil sige, at naalakkersuisut følger og vurderer løbende efter forhold og samarbejder med Skatte- og Finansudvalget. Og vi samarbejder med også de førende virksomheder og organisationer, og vi samarbejder med alle fagorganisationer, også kommuner, meget, meget tæt. Så derfor skal vi helst undgå, at vi ender i den værste situation. Så vi vurderer tingene løbende fra naalakkersuisut.
Og denne hjælpepakke til erhvervslivet, hvor har I hentet disse 100 millioner fra? Som naalakkersuisoq for erhvervet har nævnt, har man taget fra midler, som ellers er øremærket til nogle andre. Disse har man tilsidesat til den andre, så det får nogle andre øremærket. Og med hensyn til, man har opnået disse midler, som skyldes, at man har ændret på tingene. Der er nogle partier, som er imod. Hvad er det for nogle partier, som er imod den der hjælpepakke? Man kan se på medierne, at de førende partier, koalitionspartierne, har sagt godkendt til hjælpepakken, men i forhold til processen af ansøgningen af behandlingen af det i finans- og afgiftsudvalget, har der været en enkelt parti, og der har været imod, og det er partiet Naleraq. I hører, at der ud over hjælpepakker blev anmodet om ekstra penge til eventuelt sundhedsvæsen. Og hvor stort beløb, hvis ja? Jeg nævnte i første omgang, at vi prioriterer i forhold til naalakkersuisuts side, at vi undgår smittespredning, at al den ressource, der kunne bruges i sundhedsvæsenet, skal det selvfølgelig have. Det er vi selvfølgelig åbne overfor, og vi har udmeldt klart fra naalakkersuisuts side, at kræfter og ressourcer, som kunne bruges til at bekæmpe for coronavirus i sundhedsvæsenet, skal selvfølgelig sikres løbende. Og det er hensigten. Men det er ikke sådan, at Finans- og Skatteudvalget har taget stilling til et eksakt beløb til sundhedsvæsenet? Det kender vi ikke noget til endnu, for vi kender ikke, hvilken størrelse det vil have indflydelse fra coronaviruset. Og mange forskellige virksomheder, inklusive folkeskolen, er blevet sendt hjem, og disse eftervirkningerne til erhvervslivet skal vi selvfølgelig vurdere i samarbejde med andre organisationer og kommuner. Det skal vi gøre fra den politiske styring og prøve at løse udfordringerne i befolkningen. Men det er rigtigt, at vi ikke kender forholdene, at vi ikke kender, hvornår det stopper, og hvor lang tid smittespredningen skal foregå. Så vi kan ikke komme med nogen portal, som vi ikke kender noget til. Men vi står klar. Vi har jo skrevet i Air Greenland omkring Air Greenland, hvis man forlænger forbuddet af flytrafikken. Air Greenland har sagt, at det har stor forståelse, og hvis der nu bliver det for lang tid at have indstillet disse flytrafikken, er der nogle særlige tanker for, at med hensyn til konsekvenser, at måske at Air Greenland går i konkurs. I forhold til status er det meget uheldigt, og flytrafikken og havtrafikken er selvfølgelig også hårdt ramt. Og som nævnt, så står vi selvfølgelig klar med hensyn til særlige berørte virksomheder. Og for os er det meget vigtigt, at
at vi skal sikre, at trafikken kan foregå uanset hvornår. Og i forhold til servicekontrakterne, gennem servicekontrakterne er der sikret vi skal også selvfølgelig sikre, at tingene kører som det skal, men jeg kan ikke spå fremtiden. Men med hensyn til, at det er for tidligt at snakke om, at virksomhederne kan gå konkurs, men med hensyn til det, der sker i verden, og den store transport, der går i stå i verden, og for eksempel skibe, som når til Grønland, bliver færre. Står vi klar fra Naalakkersuisuts side. Er man gået i gang, altså de her hjælpepakker løber op i 250 millioner cirka, og du sagde, at worst case, hvis vi skal have den her situation, at den varer et halvt år, så begynder det at blive alvorligt for landskassen, og man skal måske ud af låne, eller hvor det var. Jeg vil godt høre, er man ved at lave en analyse af, eller finde frem til, hvor skal disse besparelser ramme i det grønlandske samfund? Fordi der er jo kun os selv til at betale regningen. Det er rigtigt, at vi har begrænset likviditet i kassebeholdningen i Grønland, som er inddelt i 74 bosteder. Og vi skal sikre fra Naalakkersuisuts side, at tingene går som det skal, og det skal vi sikre. Det er selvfølgelig svært at spå fremtiden. Derfor kan vi ikke se noget lige nu, men vi står klar til tingene bliver værre. Så skal vi selvfølgelig vurdere, når tingene når dertil, for at sikre, at landet ikke går i stå. Ikke også se til sæt. 250 millioner. Er man gået i gang med at finde ud af, hvordan inddæmmer vi dem over finansloven i forhold til besparelser eller en øget skattebetaling for borgerne, eller hvor det var. Er man gået i gang med det? Vi kan ikke spå, hvad der vil ske i de næste måneder, så derfor er det alt for tidligt at sige fra Naalakkersuisuts side, at vi skal at planlægge omkring, hvilken besparelse der skal være. Men jeg kan sige, at det centrale del er, at befolkningen skal ikke være i trygge hænder, og vi kæmper alle sammen for at få det. Og det er meget vigtigt. Når vi går over denne virus, hvordan ser det ud med hensyn til hjælpepakker? I vores udmeldingerne har vi sagt, at vi udarbejder hjælp til dem, der er i nød. Og når vi har kommet over covid, så vurderer vi. Vi har haft møder med organisationer. Vi vurderer hver dag. Med hensyn til 250 millioner til bevillinger, som er godkendt
fra Finans- og afgiftudvalget, som kan hjælpe forskellige virksomhederne. Lige nu er det gælder den kun for 3 måneder, men vi ved ikke, hvordan tingene vil udvikle sig. Men vi håber selvfølgelig, at det vil gå over godt, og det skaber selvfølgelig tryghed i samfundet. Virksomhederne har allerede fået nogle bevillinger, og omsætningen skal fortsætte. Med denne IT-løsning, du nævnte, at den vil gælde fra mandag. Så et spørgsmål omkring, hvilken krav er der? Hvis jeg nu skal kan jeg bare hente fra denne kasse, uden at have en virksomhed, eller en falsk virksomhed, eller bare sådan nogle ting. Hvordan ser beredskabet ud, og hvem vurderer, om hvem kan få hjælp til virksomheder? Greenland Business, som vi kalder til hverdag, kontakter alle virksomhederne til hver dag. Og det kender meget godt til, at det er gennem den der virksomhed, ansøgningerne bliver behandlet, og jeg håber ikke at ansøgningerne kommer ikke frem og tilbage. Den kan ikke blive udnyttet. Og den er ikke så besværlig, at den bliver behandlet frem og tilbage. Der skriver man, hvilken virksomhed der er tale om, hvilken ejer der er tale om med CPR, og hvor meget taber man, og hvilken planer havde man ellers. Det kan godt være, at revisorerne også kommer med ind over og den slags. På trods af hjælpepakker i Danmark, så kan man jo konstatere, at ledigheden er kraftigt stigende. Har I en analyse af, hvor mange arbejdsløse, der vil, i den nuværende situation, under de nuværende kendte forhold, der vil påvirke grønlandsk erhvervsliv? Jeg kan ikke spå, men ude fra vores ressourcer kan vi ikke nævne et tal, men konsekvenserne kan måske omkring være 1.500 til 2.000, som kan blive sendt hjem den næste dag, men vi skal selvfølgelig følge tæt med, samarbejde med forskellige organisationer, og dem derfra får vi også nogle forskellige tal. Nu skal vi til at afslutte pressemødet, og vi siger tak. At disse hjælpepakker omkring skatter og afgifter for interessen af disse.